Der var både VM i fodbold, i en slags håndbold og masser af andre aktiviteter, da pædagogmedhjælpernes fagklub afholdt årets lege- og aktivitetsdag i Skanseparken fra kl. 9 morgen. Og det var, som sædvanligt, sjovt og populært. Jeg synes, klovnen var det sjoveste, da han havde Hansen på hovedet. Solen skinnede, og temperaturen lå stabilt omkring de 20 grader, og der var hele dagen igennem masser af børn og voksne på besøg. Og det var arrangørerne naturligvis glade for. Det handler om at vise, hvad det er, vi kan stable på benene. Så handler det om at give børnene nogle gode oplevelser til et gratis arrangement. Der er nogle gode aktiviteter, og så er der noget godt underholdning. De mange anstrengelser fik næring af popcorn og pandekager, og blandt de mange deltagere var der ikke tvivl. Det er bare sjovt at komme ud og lege. Skal du også have en ballon? De synes, det er helt vildt sjovt, og ja, det er da helt vildt dejligt, at der er nogen, der gider at planlægge sådan noget her. Og komme lidt uden for de faste rammer. Det er altid helt vildt fedt for dem at prøve noget nyt. Altså, vi er vant til at være på den samme legeplads hver eneste dag, ikke? Så det er helt vildt fedt for dem, det her. Dagen sluttede efter 3 timer kl. 12, og bliver naturligvis afholdt igen næste år.